Halløj alle sammen. I dag skal vi spille Minecraft Overlev i 100 dage. Ja. Først så starter vi med lige at hugge træ. Og så graver vi ned af miner. Og så venter vi bare lige til. Vi har fået lidt sten. Så skal vi lige grave en opgang op. Så får vi lige crafting table. Så vi kan lave nogle tools. Så det er nemmere. Mine. Og få ting. Og så placerer vi lige nogle saplings. Og og så skal vi lige dræbe nogle dyr, så vi får noget mad. Det synes jeg er noget af det vigtigste, så du kan overleve. Nå, så skal vi mine videre. Wow, kul. Kul er altid store blokke i Bedrock Edition. Nå, men nu skal vi have en ovn, så vi kan smelte noget kul. Nej, vi skal smelte noget mad ved hjælp af kul. Nå, vi skal strikke nogle flere dyr. Jeg tror også snart, jeg skal til at have nogle bedre våben. Nå, dræb får. Vi skal også snart lave en seng, så jeg ikke bliver dræbt af monstre i natten. Og som sagt, vi skal overleve i 100 dage i overlevelse. Det bliver rimelig svært, men nej, jeg bliver dræbt af monstre. Så videre. Dø. Sådan der, videre. Et får. Dø. Nå. Men jeg tænker snart, hvis jeg skal til at bygge et hus. Så hvis jeg lige har noget mad, lige bygget videre. Og så tænker jeg egentlig bare, hvis jeg sådan bygge et hus, tænker jeg faktisk. Jeg ved ikke helt, om jeg har nok træ. Det har jeg ikke. Men jeg skal i hvert fald lave mig et hus. Et dejligt, stort hus. Det behøver ikke at være særlig pænt. Jeg skal bare have et hus. Nå. Men vi skal vist nok ned ad mine, for at vi kan få noget lidt mere. Men nu bygger jeg lige færdig her først. Jeg kommer til at bruge lidt forskellige slags blocks, fordi jeg er ikke så god endnu. Så vil lige have fjernet græsset og kisten. Så er det en meget simpel indretning. Og vi skal også lave en dør. Og det skal vi bruge 6 træ til. Sådan der, så har vi lavet en dør. Det er meget godt. Så går vi indenfor, lige spise noget mad. Går vi ned ad miner, så vi kan bygge huset større. Så det er lige en fakkel, så vi kan grave lidt videre. Og grave videre. Og grave videre. Så kommer vi op igen. Så prøver jeg lige at lave nogle flere tools. Og lige sætte noget mad over. Så lige placere nogle flere saplings. Det er vigtigt ikke at placere saplings for tæt på hinanden, fordi så kan det ikke gro. Nå, grav videre. Jeg tænker egentlig snart, at jeg skal til op af, men jeg skal lige have lidt mere sten. Og lidt kobber. Lidt kobber. Nå, nu skal vi op af. Lige drikke noget mere mad, fordi jeg har brug for mere mad. Jeg tror snart, jeg skal til at sove. Ja, godt. Ja, dø, monster. Dø. Ja, og så nu har vi en masse sten. Så hvad bør vi lave nu? Jeg tror, jeg vil lave nogle tools. Lige dræber et par dyr, måske. Så lige tager noget nyt mad over. Lige spiser noget mad. Måske også lige udforsker lidt på øen. Og ja, som sagt, her er huset. Og jeg skal lige prøve at smelte noget sten, for at se, hvordan det ser ud. Det ser rimelig grimt ud, hvis man smelter sten, synes jeg. Og derfor lader jeg være med at smelte med sten. For jeg synes, cobblestone er sejere. Så overlever vi bare her. Og nu prøver jeg lige at bygge huset lidt større, så vi kan, så jeg har lidt mere større plads. Og så kan jeg bare bo der. Se lidt senere, om jeg kan bygge et bedre hus. Fordi lige nu er det bare lige noget til sådan at have på.
så man lige har et sted at bo, i stedet for man skal sådan starte helt forfra. Eller jo, jeg skal starte helt forfra med et hus, men ja, det er bare lige for at have noget, man kan bo i. Altså, det behøver ikke at være det bedste af det bedste endnu, men det skal det nok blive på 100 dage. Og mit mål er at få fuld netherite gear og fuld netherite tools, og så overleve derfra. Jeg håber, jeg kan sådan få det imellem 80-60 dage. Jeg håber, jeg kan få det imellem. Men nu ser vi. Men lad mig lige bygge det her hus færdigt. Så skal vi se, hvad jeg kan lave bagefter. Og ja, vi skal lige finde ud af, hvordan vi fordeler det her træ. Vi skal lige have noget sand, så vi kan få noget glas. Fordi hvis du smelter sand, så får du glas. Ja, så skal vi også lige placere nogle saplings og lidt forskellige ting. Og lige placere en kiste, så vi har lidt forskellige ting, vi kan have vores ting i. Nå jo, den her ø er også rimelig stor. Så hvis det ligner at svømme over en å eller sådan noget, så er det altså bare fordi øen hænger sammen på det. Nå, yay, vores træer er roet. La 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 la, hugge træer. Nå, nu skal vi lige have noget træ. Nu har vi fået smeltet glas. Det kan være, at vi skal til at sætte vinduer i nu. Laver vi lige taget færdigt. Bum bum bum. Lige laver noget gulvet. Nå, vi havde faktisk nok til at gøre det færdigt. Laver vi lige nogle stairs. Nu er det nat igen. Nu skal vi sove. Eller er det nat igen? Det håber jeg. Nå, men jeg skal bare lige se, om det var nat. Nå, nu skal vi se. Nej, vi er ikke helt nok til at lave en stair endnu. Det skal vi nok få. Nå, men hvor skal der være vinduer? Sådan der, tænker jeg. Og sådan der. Og ja, sådan sådan der. Ja, det tror jeg ser meget godt ud. Nå, vi skal lige se nogle saplings. Så det undrer mig faktisk lidt, at jeg ikke er helt sulten endnu. Men ja, lad os dræbe nogle dyr. Og noget mere sand, så vi kan få noget mere glas. Jeg ved, om jeg burde lave kobberarmor. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg vil. Nå, jeg skal da også have lavet noget tag. Hvilket noget tag skal jeg lave, mon? Nå, lad os gå ned ad mine igen. Jeg skal bare lige have noget sten, så jeg behøver ikke grave helt ned. Jeg skal bare lige have en lille smule sten. Nå, nu har jeg da også fået lidt forskellige slags sten. Men nu har jeg sten stairs. Så yeah. Så skal vi da bare til at bygge lidt videre. Vi er faktisk allerede oppe på 4 dage. Det går faktisk helt vildt hurtigt. Synes jeg i hvert fald. Men ja, den stair vender forkert. Det gør også en lille smule ondt at falde ned derfra, men så slemt det helt væk. I skal altså lade jer helt vildt til senere i videoen, fordi det bliver helt vanvittigt. Og ja, det bliver helt vildt sjovt. Fordi jeg tror, vi kommer til at bygge de kæmpe største byggerier. Og yeah. De fedeste byggerier tror jeg ikke, man kan bygge i overlevelse. Men jeg tror altså også godt, man kan bygge fede byggerier i overlevelse. Ja, yeah. Så jeg bare ligger med at bygge huset færdigt. Og der var en heks. Ja, yeah. Altså, det kræver en lille smule at kunne bygge i overlevelse, i hvert fald.
Men det her det er mest for nybegyndere, så... Men hvis jeg er prof, så må I da gerne se mine videoer alligevel. Men det er mest for nybegyndere, hvordan man overlever i 100 dage. Og ja, jeg håber også på, at jeg kan klare Minecraft. Det kan jeg nok godt, men det er ikke mit mål at klare Minecraft. Mit mål er at overleve 100 dage. Og ja. Yeah. Nå, nu er vi ved at være færdige med taget. Sådan der. Så har vi sådan en lille simpelt hus. Og ja. Yeah. Jeg synes, der var en lille smule langt mellemrum for trappen. Men lad os svømme herover og se, hvad der er. Lige udforske lidt mere på øen. Der er vand. Der er rigtig meget vand. Så er det godt, man altid har blocks med sig, så man lige kan blokke sig op. Og ja, der er en wooden portal. Der var gode ting i. Guldstøvler. Ja, guldblok. Og villages. Ja, en seng har vi brug for, og mad har vi også brug for. Man kan som sagt ikke overleve uden mad. Der er mange monstre i nærheden. Så kan den der zombie lige gå væk. Hvorfor er der stadig monstre i nærheden? Sådan der, så kan jeg sove. Nå, men lad os se. What? Der er 2 smede. Kan man faktisk godt det? Det troede jeg faktisk ikke, der kunne. Nå, man laver jo noget nyt hver dag. Yeah. Men 2? Hvordan kan det lade sig gøre? 2 smede? Det er vildt nok. Nå, nu skal vi lige have noget jern til Iron Golem. Et kompas. Burde jeg tage det? Nej, det er fint. Nå, en hest. Skal jeg prøve at tæmme den? Hvad skal jeg? Nej, det behøver jeg da ikke. Eller måske jo. Den er rimelig hurtig. Men nej, ikke alligevel. Det er måske lidt for nemt, hvis man har en hest. Så kan man jo stikke af overalt. Yay, kiste. Mad. En sæk, der bliver meget nemt fuld. Nå, men der er der mange forskellige ting her. Men en village alligevel. Jeg troede, jeg ville finde på min ø. Og en wooden portal. Det havde jeg heller ikke troet. Nå. Men burde jeg lave sådan en vej hen til mit hus måske? Burde jeg? Ja, det burde jeg måske. Lige lave... Men hvad? Det var et stort træ. Er det mine træer? Nej, det er det nok ikke. Hvor fanden er det mit hus er henne? Nej, jeg kan ikke finde mit hus. Hallo, hus, hvor er du? Mit hus er væk. Hallo, mit hus. Hus, så kom dog her. Jeg kan ikke finde mit hus. Nå, nu vil jeg sove, så jeg kan lede i dagen. Jeg håber altså bare, at jeg finder mit hus i dag. Skal I se, hvad han har? Han har dårlige ting. Og jeg gik sådan her. Hvordan kom jeg så herhen? Jeg tror, jeg svømmer over her. Jeg ved ikke, hvad så. Så tror jeg, at et af de der mine træer, nej, det var det ikke. Vi kan ikke finde mit hus. En til village. Men hvad? Nej, det er den samme. Jeg troede lige, jeg havde fundet en helt ny village. Nå, nu håber jeg, at vi kan finde vores hus. Er det den her vej? Ja, jeg husker det som om det er herhen af. Nej, der er det der træ igen. Vent, er det ikke lige herhen? Jo, det er så. Yay! Ja, min ting. Dejligt. Nå, her der er der i hvert fald helt vildt meget sand. Nå, jeg tror, jeg vender tilbage snart. Nå, jeg vender snart tilbage. 41 dage senere. Wow, prøv at se mit hus. Er det ikke vildt? Jeg har min diamond pickaxe, min diamond sværd, min diamond spyd,
en diamond økse, og lidt golden gulerødder, og lidt brød, og og netherportal, og en mine har jeg også. Og skal vi ikke lige gå ned og se? Nej, det skal vi ikke. Der er simpelthen for mange monstre. Jeg har glemt at sætte fakler. Nu dør den af ild. Men det synes jeg er et mega flot hus. Men jeg skal jo snart til at have noget netherite. Og jeg har faktisk 11. Og de der 11, dem tror jeg ikke kan bruges til så meget igen. Men det er der det. Og så har jeg også lige noget lapis. Og så har jeg også nok til at lave et enchanting table. Tror jeg lige, at jeg laver allerførst. Hvordan er det nu, man laver det? Det er lige sådan der. Så laver jeg lige sådan et. Perfekt. Og hvordan er det nu, man laver netherite ingot? Hvordan er det nu, man laver det? Gør man ved en blok, men hvordan gør man det normalt? Kan jeg ikke huske. Man kan heller ikke smelte det jo. Og hvordan er det, man gør det? Men nej, jeg skal heller ikke smelte mit brød. Eller bare mit bagte brød. Nå, sådan der. Nå, jeg skal også have guld. Så skal vi jo ned i min guldmine. Fordi så meget guld har jeg heller ikke. Jeg har faktisk intet guld. Jeg har kun guldarmor. Nå, så må vi ned og mine lidt. La. Vi skal ned og mine. Nå jo, nu har jeg sat fakler. Hvad er det der? Wow, min Enderpearls. Min Eyes of Ender. Nå, så skal der mines efter guld. Ja, så har vi lige været nede og mine. Et godt stykke tid. Men skal vi se, hvor langt vi er kommet? Det er også nat nu. Så må vi hellere til at komme op af. Og sove, inden vi bliver spist af monstre. Sov. Du må sove. Sengen er for langt væk. Jo, sådan der. Dejligt. Nå jo, vi skal lige smelte mine. Nej, man kan jo ikke smelte dem der. Hvad laver jeg? Det var godt nok dumt. Skal jeg lige huske, hvordan man laver det til sådan der. Hvordan er det nu, man gør det? Nå jo, det er sådan der. Det er rigtigt. Nu kan jeg godt huske det. Og jeg ikke kan lave en netherite. Men måske burde jeg egentlig bare sådan lige gå ned og mine helt vildt meget. Men måske skal lige komme lidt flere dage, før vi gør det. Og der er lidt forskellige ting der. Der er lidt forskellige ting der. Men vi kan lave en netherite. Det har vi gjort nu. Og jeg tror, vi skal lægge den i en kiste, måske. Ja, det tror jeg, vi gør. Vi lægger den i kisten. Eller nej, gør vi? Ja, det gør vi. Det tænker vi også. 3 timer senere. Nu har jeg lige været nede og mine helt vildt meget. Så jeg er faktisk nok til 32 netherite. Nå, der er bare i gang med at få lavet lidt netherite. La. Nej, man kan ikke lave armor sådan. Så jeg skal bruge sådan en tempel der. Og det gør man jo ved noget træ og noget jern, laver man sådan en tempel. Nå, og vi skal jo også lige ud og have fundet de andre ting, vi skal bruge. Så, nu har vi lidt af de forskellige ting. Det har vi egentlig sådan haft hele tiden. Og en ting, jeg egentlig ikke kan huske, hvordan jeg har fået. Jeg tror, det er ved at have fundet sådan nogle templer og alt sådan noget.
Men af en eller anden grund har jeg i hvert fald fundet, og hvad de hedder, men dem her i hvert fald, dem der gør, så vi kan lave sådan noget der. Men det havde jeg faktisk slet ikke tænkt over. Der er jo helt præcis nok faktisk. Vildt nok. Yay, netherite. Woohoo! Jeg tror, det er første gang, jeg har prøvet at lave netherite. Nå. Vil jeg også lige gøre det med mit gear. Så gør vi lige plads til mit rustning. Gør vi lige. Guld har jeg jo på. Ups. Guld kan jeg jo ikke rigtig bruge. Det skal være diamond. Eller kan man? Skal vi lige prøve? Tror jeg. Jeg prøver lige. Bare lige for en sikkerheds skyld. Nej, det kan man ikke. Det skal være diamond. Sådan der. Sådan der. Så tror jeg, vi har nok af det. Ja, så skal vi bare lige have det på og se, hvor seje vi ser ud. Der. Og vi skal lige have vores tools ned, og guldsko og en guldhjelm. Sådan der. Så tror jeg, vi er klar til kamp. Nå. Tak for dette afsnit. Følg med i næste afsnit for at se, hvordan det går.